Hej! Hej! Øjeblik, jeg skal nok sige velkommen. Der er lige kort og faldet. Ja, der er rod i butikken over scenen, altså. Jeg siger det bare. Ligesom dronning Margrethes nytårstale. Nå! Ja. Er du klar? Ja, nu er jeg klar. Altså, skal vi gøre det? Er du klar? 3, 2, 1. God eftermiddag, Aalborg! Velkommen til Aalborg Pride 2025. Det kan I godt gøre bedre. Velkommen til Aalborg Pride 2025. Sådan der. Ved min side har jeg min smukke søster. Hun har talent både til gården og til gaden. Og en mand i hver havn. Byd velkommen til Claire Couture. Og ved min side har jeg min gode dragsøster. Hun er ikke bare kun modtager af Rainbow Awards, årets performer 2024, men ikke nok med det. Hun har charme, hun har stil, og hun sejler ikke med medvind, men laver den selv. Giv en hånd til Jezebel May Daniels. Og ved du hvad, Jezebel? Det er jo ikke et hvilket som helst Pride-år. Det er selvfølgelig Aalborg Prides 10-års jubilæum! Det er jo fantastisk, vi kan fejre 10 år med Aalborg Pride. For når man ser, hvad der sker ude i verden, så understreger det vigtigheden i, hvorfor vi kan holde Pride. Og som flere har skrevet i medierne, alles Pride, alles ansvar. Og vi skal derfor også lige gøre opmærksom på, at man via MobilePay kan støtte Pride'en, så vi får en endnu federe fest næste år. Det bliver stadig en fed fest, men det kan man gøre ved, at man... nu har jeg glemt MobilePay-nummeret. Det fik jeg ikke skrevet ned. Nå for pokker. Det, ved I hvad, der er QR-koder ved alle boderne. Det er dejligt nemt. Og der skriver man simpelthen bare loyalitet i teksten, og så er man medlem. Og så får man en vegetarisk ret eller en fransk hotdog og noget at drikke til. Men hånden på hjertet, så er Jezebel og jeg så glade og stolte over, at vi kan fejre en begivenhed som det her med LGBTQIA+. Ej, nu stopper du, Claire. Vi tog den jo sidste år. Hvad nu? Ja, altså, nu jeg har jo sagt det hele bilturen herover. Det hedder LGBTQIA+, ikke IKEA. Vi går ind for lighed og ikke brugsmøbler i, et eller andet mængderabat og something. Nå. Anyway, jeg vil godt have noget at drikke. Har vi noget at drikke? Det kunne være rigtig står rart. Ude bagved. Magnus, kan du ikke lige komme op med det til os? Jeg tørster. Husk at drikke en masse vand. Det er jo dejligt sommervejr, og man skal huske at temperere sig selv. Se, der er nogen dernede, der er allerede gode. Ja, de har været stive siden klokken 7 i morges. Nå, okay, ja. Der er simpelthen nogen, der kan. Altså, det er utroligt service den dag i dag. Det får man ikke nemt. Undskyld mig, kan vi få 2 drinks? Jeg elsker, når vi har skrevet nogle ting ned i Q-kartet. Giv lige Magnus en hånd, vores søde cigaretdreng. Nej, se nu der. Et pragteksemplar af en ung mand, ikke? Jeg tror, jeg tager den der. Jeg kom herover, jeg bider ikke. I hvert fald ikke særlig hårdt. Kun når hun er sulten. Nå, Claire, hvad er det, du drikker? Står der i mit kort her? Jeg har glemt at skifte side. Øjeblik. Det her, det er meget spontant. Nej, nu er der rod i korten igen. Der var den. Nå, det var det dejligt, du gad at være professionel for et kort øjeblik. Det tog 2 sekunder. Ja. Jamen, jeg er jo simpelthen blevet så kendt i Aalborg, at jeg har fået min egen drink, så jeg drikker en Claire Couture. Ja. Vil du lugte? Puha, det er da en gin hash, der lugter virkelig kunstig af mango. Ja. Ligesom din personlighed. Kunstig. Kunstig, tak for lort. Bevares med, hvad drikker du så? Jo, ser du, jeg drikker en Miss Jezebel. Og hvad er det? Hvad det er? Ja. Jamen altså, det er jo en gin and tonic. Nå, så syrlig og bitter ligesom dig. Nå, super. Jeg spilder altså ud over hele siden. Det ligner, jeg har tisset. Jeg tænker da bare, at vi skal fortsætte med det næste. Jeg synes, vi alle sammen skal tage det drikkevarer, vi har i hånden, og løfte det, og skåle med hinanden. Ja, det gør vi. Skål! Skål, Aalborg!
Så må du heldigvis gå i baren, og de har lækre drinks. Vand og gåsevin, du, det er det. Det kan også noget. Jeg sætter lige det her monster for mig her, så Kevin, passer du på den? Ej, du holder lige godt fast på den også, ikke? Ikke stå og hop for meget, så ødelægger du elektronikken. Nå, det kommer til at være en forrygende dag med masser af vigtige taler, lækker musik, og så har vi jo også et lækkert dragshow. Ja. Vi skal også lave lidt lege, og så har vi i løbet af dagen også lidt overraskelser hister her. Husk, at der er i debatteltet, der er spændende debatter, og der kan man se, hvem der taler hvornår og hvad emne det er på deres Instagram. Men nu kan det jo ikke foregå hele dagen, men for at det hele kan foregå en dag som i dag, jeg skal lige huske at læse, er der selvfølgelig nogle mennesker, vi lige skal huske at takke. Det er selvfølgelig alle de frivillige, som står i boderne, de der er dukket op til alle arrangementerne, og har givet en hånd med, når der er brug for det. Og så er der også de forrygende sponsorer. Det takker vi meget for. Uden jer kunne vi ikke stå her i dag. Skal vi lige give dem en hånd? Så er der lige lidt praktisk. Det er at huske at få noget at drikke, og så også for at få noget at spise. Selvom det er det overskud, så bliver det lidt lunt i dag. Og når man nu alligevel skal have noget at drikke og spise, så kan man jo også gå i Pridens boder. Hvor er det smart, ja, det er altså dejligt. Jamen, nu skal Claire jeg jo ikke kun at stå her og tale hele dagen. Hvor I søde. Så nu vil jeg gerne have lov til at byde velkommen til Aalborg Prides forperson. Tag godt imod Nadia. Nadia? Har vi Nadia? Vi står lige og kigger på vores scenemanager. Nej, du skal altså komme op på scenen, skat. Du kan da ikke stå og holde en tale dernede. Du kan ikke holde en tale. Skal du holde en tale? Nå, det er først senere. Nå, så tager vi den senere. Nå, for pokker da. Jamen, så tager vi den senere. Vi tager den senere. Okay. Nå, I har så lige set Nadia. Giv hende lige en kæmpe hånd. Ja. Det er så meget akavet. Tusind tak til Aalborg Prides forperson. Gud, hvor vi forberedte. Nå, jamen i anledning af, at det er trods alt 10 års jubilæum, så synes jeg, vi skal synge jubilæumssang. Ej, er det så den der med alle instrumenterne? Så vil jeg gerne have den der... Nej, Jezebel. Nå? Det står ikke i kortene, det der. Nå? Nej, vi tager den helt klassiske, men det kræver også, at I synger med. Er I med på det, Aalborg? Ja! I dag er det Aalborgs fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Den sikrer sig en gave, for som den har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og køller til. Ej, hvor er I gode. Giv jer lige en hånd. Ej, det er jo ligesom at være til mormors fødselsdag, det her. Var det hyggeligt? Ja, sjovt, du siger det, for vores næste indslag er nemlig Aalborgs borgmester Lasse Frimand Jensen, som vi håber kommer op på scenen nu. Det er han! Ja, se, han er der! Hvad så, Aalborg Pride? Har vi en fest? Sådan! Fedt! Jeg er mega stolt over den fantastiske optog og parade, vi havde ude for Street Food herindtil. Giv jer alle sammen en kæmpe stor hånd. Hvor var I gode? Det er Aalborg, når det er allerbedst. Og Pride har virkelig vokset sig i styrke og i mangfoldighed. Og jeg vil ligesom vores to konferencier også takke alle jer, der er med til at gøre Pride til noget fantastisk. Jer, der møder op og deltager. Jer, der er frivillige, og jer, der er sponsorer. Giv lige dem en kæmpe stor hånd. Men Aalborg Pride er mere end bare fest og farver. For mig og for mange af jer alle sammen er det solidaritet, lighed, accept og kærlighed. Og det er det, vi fejrer i dag. Og jeg har selv en familiemedlem, min kusine, som er transkønnet, som har været igennem en lang, svær rejse, men nu aldrig har været mere glad og lykkelig i sit liv. Og jeg betyder rigtig meget for mig, at hun er landet et godt sted. Og det burde være en menneskeret at være sig selv. Så derfor er jeg rigtig glad for, at hun har fundet den plads i livet. Jeg har også oplevet i Afrika, da jeg arbejdede nede i Uganda, og var på ambassaden, hvordan homoseksuelle blev hængt ud på et tabloidavis,
Og vi kunne så efterfølgende uger strege af, hvor mange af de homoseksuelle i Uganda, som var blevet slået ihjel. Så vil jeg gerne også sende en tanke til, ikke bare til alle dem, der kæmper for frihed, retfærdighed og lighed i Aalborg i dag, men også ude i hele verden. Skal vi ikke også lige give dem en stor hånd? Fordi frihed, det er ikke en selvfølge. Og det gjorde et stort indtryk på mig, da vi havde et møde med Lev og Lad Leve nede i Medborgerhuset, hvor vi hørte historier omkring hate crimes, og hvordan mange stadigvæk oplever at blive udsat for det. Det vil jeg love jer for, det vil jeg gøre som borgmester alt, hvad jeg kan for at kæmpe imod, sammen med Mangfoldighedsudvalget, som også er her i dag. Både Tanja og Tobias ved jeg er mødt op, og Tobias kommer på scenen lige om lidt. Vi i Aalborg kommer også til at arbejde med en LGBT+ handleplan, som skal være med til at sætte endnu mere fokus på at få en mere mangfoldig kommune, og det er noget, jeg kommer til at prioritere rigtig, rigtig højt. Jeg ved, det har været svære økonomiske vilkår for at få Pride til at hænge sammen. Jeg ved, at nogle af sponsorerne på grund af det, der sker over på den anden side af Atlanten, har været presset omkring den her situation. Jeg vil gerne takke dem, der trods alt har stået imod presset, og jeg vil sige, at mangfoldigheden har virkelig sejret i den kamp. Så, ja, det synes jeg også, det fortjener en stor hånd. Så skal vi ikke aftale alle sammen, at vi gør den her 10. Pride til den bedste nogensinde. Rigtig god fest. Happy Pride! Hold nu op, hvor er vi dygtige. Jeg skal sige tusind tak til Aalborgs borgmester, og tusind tak for de gode ord og støtten til Pride. Det er dejligt, at vi her til Pride'en kan få lov til at fejre mangfoldighed, retten til at være den, man er, og retten til at elske den, man har lov til. Og husk, at Pride'en, den er for alle. Dette gælder også de allierede, som forældre, som onkler, fætre, kusiner, som har en LGBT-person i familien. Ja, se nu det. Jamen, altså, jeg synes da bare, at vi skal gøre det der igen, som vi gjorde før, og lige råbe ud i publikum. Skal vi lige skåle og huske at drikke? Skål alle sammen! Og så er det jo en god idé, at man husker at gå i baren og købe noget drikkelse. Ikke? Det er jo så dejligt. Det er skønt. Nå, jeg tror, vi er klar til en ny tale. Hvad siger du, Jezebel? Ja, hvorfor ikke? Jeg synes da bare, vi skal byde velkommen til den næste taler, og det er formanden for Mangfoldighedsudvalget, Tobias Bøgeskov. Så er vi i gang. Nå, mit navn det er Tobias Bøgeskov, og jeg har siddet i byrådet siden 2018, og jeg er også formand for Mangfoldighedsudvalget. Og jeg synes, Mangfoldighedsudvalget er en fantastisk udvalg, fordi vi arbejder for, at Aalborg Kommune bliver mere mangfoldige. Men til at starte med, fra hele Aalborg Kommune og Mangfoldighedsudvalget i Aalborg Kommune, synes jeg, at vi skal give et stort tillykke til Aalborg Prides 10-års jubilæum. Giv dem en kæmpe hånd! I dag, der skal vi ikke blot fejre jubilæet, vi skal også fejre alle de her gode fremskridt, vi har lavet i Aalborg Kommune de sidste 4 år. Og noget af det, vi har sikret, det er, at vi giver støtte til Aalborg Pride på 10.000 årligt. Det er jeg mega glad for, fordi vi ved godt, at Pride'en, den kræver økonomi. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi fra kommunens side også støtter Pride, fordi det er årets kærlighedsfest nummer 1. Vi har også støttet det her tilbud, der hedder Checkpoint, hvor man nu i Aalborg Kommune anonymt og trygt kan blive testet for kønssygdomme. Jeg synes, det er et vigtigt sundhedstilbud, fordi det er så vigtigt, at vi fjerner de her tabuer. Det er vigtigt, at vi giver plads til mangfoldigheden, og vi har nogle gode tilbud, fordi den seksuelle sundhed er bare alfa og omega. Det er vigtigt, at vi har lige adgang til sundhed for alle borgere, uanset hvem man er, uanset hvilken kønsidentitet man har, og uanset hvilken seksuel orientering man har. Så har vi jo også en forening, der blev skabt i år. Det hedder Mangfoldighedshuset. Og det er fordi, at vi har fået nogle lokaler nede i hovedbiblioteket på Folkestuen. Det vil sige, at hver evig eneste torsdag, så kan man få lov til at komme derned og have et fællesskab, et trygt, inkluderende fællesskab. Det har taget lang tid, før vi fik et LGBT+-venligt sted. Vi har selvfølgelig Buens Bogcafé, som også gør det fremragende. Men vi skal også fra kommunens side støtte, og det har vi gjort nu. Og der vil jeg bare lige sige, at der er 2 personer, der har gjort en kæmpe indsats for det. Og det er Marie Askov og Christian Halkær. Giv dem en kæmpe hånd.
Så havde vi også tilbage i marts måned et borgermøde. Faktisk Aalborg Kommunes første LGBT plus borgermøde. Og så kan man sidde og tænke, sker der noget ved de borgermøder? Og det gjorde der rent faktisk, fordi samtlige partier, der dukkede op, de valgte faktisk at sige ja tak til, at vi skal i gang sætte en LGBT plus proces i forhold til en handleplan. Og der vil jeg sige, at Michael Bjerring for Lev Lad Leve og Claus for LGBT plus Danmark, de har lavet en kæmpe indsats for at få politikeren til at komme. Så nu har vi en proces, der kommer til at ske nu i forhold til at få en LGBT plus handleplan. Så giv lige en hånd til Michael Bjerring og Claus for LGBT Danmark. Og ja, jeg ved godt, jeg kævler rigtig meget, men det er fordi, der er sket rigtig meget. Noget af det, vi også har fået vedtaget i år, det er, at Aalborg Kommune får en mangfoldighedspris. Og det synes jeg er vigtigt, fordi vi er også nødt til at hylde mangfoldigheden. Vi skal hylde de mennesker, de ildsjæle, der kæmper for at gøre en reel forskel. Og det, der kommer til at ske konkret med mangfoldighedsprisen, det er, at vi også laver det, der hedder en mangfoldighedsflise. Og den kommer til at ligge lidt her længere nede i Karolinelund. Det vil sige, år for år, der får vi faktisk en mangfoldighedsgade her i Karolinelund. Fordi vinderne af mangfoldighedsprisen, de får den her flise, og så bliver den lagt ned i Karolinelund. Så om 5 år, så har vi mangfoldighedsgade lige hernede i Karolinelund. Det synes jeg er mega fedt. Så den sidste ting, vi også har fået gennemført i år, det er, at vi har lavet samarbejde med Himmerland Boligforening og Line Kirk Gallery omkring at lave et gavmaleri. Det vil sige, på ruten, hvor vi gik herude her i dag, der er ved Brohusgade ved Limfjordsbroen, der får vi lavet et gavmaleri, der hylder mangfoldigheden, fordi vi er nødt til at signalere, at vi som kommune, vi vil mangfoldigheden, vi vil, at der er plads til alle, og derfor har vi lavet det her gavmaleri. Det blev opført her i august måned, og jeg glæder mig helt vildt meget til at se, hvordan det kommer til at se ud. Til sidst, inden jeg skal over til at lave en lille overraskelse til jer, så vil jeg bare sige tusind tak til alle jer, der dukker op her i dag. Jeg synes, det er fantastisk, I er med til at gøre Pride'en levende, fordi, som jeg også sagde til at starte med, Aalborg Pride er bare Aalborgs kærlighedsfest nummer 1. Det er i dag, vi fejrer noget helt grundlæggende, nemlig retten til at elske den, man elsker, og retten til at være den, man er. Og nu så skal vi have Camilla og Christian ind på scenen, fordi vi skal have et bryllup. Jeg har ikke prøvet at stå på en scene og skulle vie et par, så bær over med mig, hvis jeg kan være en lille smule nervøs, fordi det er jeres store dag, Christian og Camilla. Vi står her i Karolinelund midt i årets kærlighedsfest, og i dag der fejrer vi mangfoldigheden, fællesskabet og ikke mindst kærligheden. Og er det ikke fantastisk, vi står her i dag i kærlighedens fest og skal have et bryllup? Camilla og Christian, de mødte hinanden for 9 år siden. Camilla arbejdede på et hotel, og Christian var der i en længere periode som elektriker. De lærte hinanden at kende på tværs af deres arbejde, og der opstod hurtigt en forbindelse. Ikke noget voldsomt eller forceret, men noget ægte, noget varmt. Det var tydeligt, at Camillas værdier handlede om omsorg, lighed og fællesskab, og det var værdier, som Christian også genkendte og delte. Det vil sige, at efter den første periode løb det ind i hinanden igen og igen og igen og igen. I forskellige opgaver og projekter. Samarbejdet blev til fortrolighed, og med tiden voksede jeres kærlighed større og større. I faldt for hinanden, og jeres kærlighed blev bygget på både respekt, tillid og fælles værdier. Christian og Camilla elsker ikke bare hinanden. De deler et fælles syn på verden, og det er, at de tror på retten til at være den, man er. De ønsker at skabe et samfund, hvor forskellighed er en styrke, og hvor der er plads til alle. De vil mangfoldigheden. At vælge hinanden er jo noget af det fineste og mest sårbare, man kan gøre. Fordi I siger bare ikke i dag, bare vi elsker hinanden i dag. I kommer til at sige, vi vælger hinanden i dag, i morgen og alle dagene fremover. Ja, tak for den. Et ægteskab handler ikke kun om romantik og store øjeblikke. Det handler om hverdagen. Om at grine sammen, tage opvasken, tage ansvar og stadig finde kærligheden i hverdagen. Jeres kærlighed er vokset frem i samarbejde, i de små samtaler, i værdier, I deler og i jeres blik for hinanden. Og netop derfor, at den her slags kærlighed, den holder.
fordi den hviler på noget ægte. Kærlighed er noget, man giver og modtager. Et ægteskab handler om støtte gennem hinanden, både i gode og svære tider. Det er derfor, man siger, at det handler om medgang og modgang. Men kærlighed, det forpligter. Selvom at den gode Thomas Helme siger, at kærlighed, det kan engang man gøre lidt naller. Men det er derfor, vi elsker det. Jeg vil ønske for jer, ja, så giver vi lige kæmpe hånd igen. Jeg ønsker for jer, Camilla og Christian, at det ægteskab, I nu skal indgå, skal være fyldt med glæde, kærlighed og den særlige ro, som I finder i hinandens selskab. Så når I siger ja til hinandens forskelligheder, men I skal også værdsætte, at I kan forskellige ting. Med den kærlighed og omsorg, I har for hinanden, så er jeg sikker på, at I får et lykkeligt og smukt og harmonisk ægteskab. Og nu skal vi over til det helt formelle nu. Da I over for mig har oplyst, at I ønsker at indgå ægteskab med hinanden, så tilspørger jeg dig, Christian Ole Kalkær, om du vil have Camilla Pedersen til ægtefælle. Ja. Så langt, så godt. Ligeledes så tilspørger jeg dig, Camilla Pedersen, om du vil have Christian Ole Halkær til ægtefælle. Ja. Så skal vi have ringene på. Så skal vi lige have ringene på. Efter, vi skal lige have det, de er ikke gift endnu. Vi skal lige, efter I nu har sagt ja til hinanden, erklærer jeg herved for rette ægtefolk at være. Du må nu kysse bruden. Tillykke med kærligheden, og tak fordi I var med. Giv dem en kæmpe hånd! En kæmpe hånd! Kys igen. Vi vil se et kys. Nej, jeg skal nok være ordentlig. Se, ja. Sådan. Stort tillykke til jer begge to. Men vi har en lille overraskelse på Pridens vegne. Det er sådan, at man kan ikke være nygift uden at få en lille bryllupsgave. Så derfor har vi fået sponsoreret et gavekort til restaurant Cha-Cha til jer. Udover det, så har Priden også arrangeret, at man kan få lidt godt til ganen nede i debatteltet til brudeparret, men også til dem, der har ønsker at lykkeønske dem. Og jeg tænker, at nu hvor brudeparret går ned mod debatteltet, så husk for Guds skyld at flage med regnbueflaget, fordi så går det så godt og dejligt. Super, jamen det var det, vi sådan set havde at sige til jer. Giv dem lige en kæmpe hånd, og husk at sige tillykke. Der røg en tale. Ja, var det talen? Nu synes jeg simpelthen, vi trænger til noget lækkert musik, så jeg håber, I er med til at give den gas lige her om kort øjeblik. Er I det? Ej, vi prøver lige igen. Det der, det var lidt ligesom min farmors begravelse. Ja, hun var heller ikke særlig vældigt. Vi startede planlægningen for det her års Pride med store ambitioner, ønsker og kæmpe motivation. Og vi vil for alt i verden skabe det fedeste jubilæumsshow for jer. Jeg vil gerne være helt ærlig. Det her år, det har ikke været let, tværtimod. Det har været et af de mest udfordrende år, jeg i min tid i bestyrelsen har oplevet. Vi har mærket, hvordan... Okay, der var lige noget vind. Vi har mærket, hvordan geopolitiske strømninger påvirker os. Også her i Aalborg. Hvordan samtalerne om diversitet, lighed og inklusion pludselig bliver til spørgsmålstegn. Et pres, der ikke bare er noget, vi læser om i overskrifter, men noget, som rammer helt konkret og tæt på. Et pres, der har betydet, at vi i år har mistet støttere og sponsorer, der ellers har stået sammen med os førhen. Og det har krævet alt i os for ikke at give op.
For sandheden er, at Aalborg Pride, det skabes ikke af en stor professionel organisation. Det skabes af frivillige. Af mennesker, der arbejder ved siden af, som mødes om aftenen, skriver mails i frokostpausen, holder møder i stuer og spisestuer. Det planlægges af mennesker, der tror på, at det her, det gør en forskel. Da vi stod i stormen og rakte ud, så blev vi grebet af jer. Af nye støttere, gamle venner, lokale aktører, virksomheder, ildsjæle og af det fantastiske fællesskab, vi har bygget op gennem årene. Det var også jer, der sagde, det her, det må ikke stoppe, det her, det skal ske. Og det er derfor, vi står her i dag. Ikke fordi det var nemt, men fordi det var vigtigt. Fordi vi skal stadig kæmpe. Fordi vores rettigheder ikke er garanteret, og fordi synlighed stadig redder liv. Og dagen i dag, den skal fejres. Vi fejrer 10 år med Pride i Aalborg. 10 år siden vi første gang marcherede sammen. Og 10 år siden vi tog vores by tilbage med farver, kærlighed og stolthed. Meget er sket siden den første Pride i Aalborg tilbage i 2015. Vi har set mere synlighed i medierne, flere virksomheder og institutioner, der forstår værdien af inklusion. Flere unge, der tør være dem selv, og flere ældre, der endelig våger at sige højt, jeg er også en del af det her fællesskab. Men hvor vi nogle steder har oplevet fremskridt, har vi andre steder også oplevet tilbageskridt. Vi har set politiske kræfter forsøge at rulle LGBT+-rettigheder tilbage, både herhjemme og i resten af verden. Vi har set hadforbrydelser stige, og vi har set transpersoners rettigheder blive truet og debatteret, som om deres eksistens er til diskussion. Og vi har mærket, hvordan DEI-arbejde i mange sammenhænge er blevet mødt med modstand. Nogle kalder det woke som en fornærmelse. Vi kalder det for medmenneskelighed. Vi kæmper ikke kun for os selv. Vi kæmper for de børn, der endnu ikke har ordene til at sige, det her, det er mig. Vi kæmper for de ældre, der bar på deres hemmelighed, nogen i et helt liv. Så tak. Tak til jer, der er her i dag. Tak til jer, der gik med i paraden. Tak til sponsorer, samarbejdspartnere, artister og donorer, der har været med til at støtte os i planlægning og været med til at realisere dagen i dag. Tak til jer, der står bag barrikaderne, skriver under, rækker hånden ud, tager snakken med jeres børn, jeres kollegaer og politikere. I er med til at forme det Aalborg og det Danmark, vi ønsker at leve i. Må de næste 10 år blive endnu mere modige, mere kærlige, mere åbne og mere frie. Lad os danse for dem, der ikke kan, og lad os bære flaget for dem, der stadig gemmer sig. Så kære venner, på vegne af bestyrelsen, der vil jeg gerne sige tak for jer, og ønske jer alle sammen en helt fantastisk Pride. Tak. Tak, Nadia. Nu skal du lige blive stående, og Marie, det skal du også lige. Tak til Nadia, som er Aalborg Prides forperson. Nu er det jo sådan, at Aalborg Pride, som I godt har gættet, har eksisteret i 10 år. Og der har jo været nogle forpersoner før Nadia og nogle andre mennesker, som vi faktisk gerne vil have lov til at takke i dag. Desværre er det sådan, at nogen er i udlandet, så det bliver lidt svært at komme i kontakt med dem. Men vi har nogle navne, vi gerne vil sige. Vi skal helt tilbage til starten, og vi skal hylde Katrine Skovsgaard. Ja. Det er sådan, at hun var med til at starte Pride'en og var forperson for hele Aalborg Pride. Så derfor, når hun kommer hjem fra ferie, så er der en dejlig buket blomster fra hende, som hun er heldig at få. Så har vi Karsten Tim. Ja. Har vi Karsten i nærheden? Nej, det har vi ikke. Karsten, hvis du kan høre mig. Karsten. Karsten Tim. Din mor efterlyser dig på scenen. Det var en informationsinformation. Karsten Tim til receptionen. Nej, okay. Nå, ja. Men så skal vi også lige give Karsten Tim en hånd.
Så har vi Martin Christensen, men han er desværre ikke at træffe, fordi han har smuttet en tid til Asien. Vietnam. Og Vietnam. Og der er en god tidsforskel, så klokken den er altså 3 der. Så om natten. Om natten, ja. 3 om natten. Men der er også en buket til ham, når han kommer hjem. det var da utroligt. Ja, det er der nemlig. Men så har vi en mere, og hun står her på scenen sammen med mig. Det er selvfølgelig Nadia, som jo er forbeset nu, og har været det i et par år nu. Så Nadia, derfor har vi købt en lille buket til dig. Giv lige Nadia en kæmpe hånd. Og vi skal jo lige have lov til at sige, at tak for dit arrangement, tak for din involvering i Aalborg Pride. Jeg ved, du studerer ved siden af og arbejder ude på søen også en gang imellem. Så men når du kan og er hjemme i Aalborg, så er du en ildsjæl for Aalborg Pride, og det vil vi gerne have tak dig mange gange for. Så giv en kæmpe hånd til Nadia. Se, så har vi også en ekstra, og det står ikke i manuskripterne, vi skal hylde. Så må jeg ikke bære min tale, jeg har forberedt. Tak. Ja, jeg går lige herover så. Hej, hej. Pretty woman, walking down the street. Nej, undskyld. Tak. Jeg har lige skrevet lidt hjemmefra. Det er skide godt, du har handsker på, skat. Jeg har skrevet en lille tale. Se, I må ikke ikke færdige. gå. Kom her og stå med jer. Nej. Ej, nu er der vind, så går det galt. Sådan der. Se, jeg har fået den store ære at holde en tale for en helt særlig person. Og det kunne faktisk ikke være et bedre tidspunkt, for i år markerer nemlig et ganske særligt jubilæum for vedkommende. Personen har været en del af mit liv de sidste 4 år, og jeg er så heldig at kunne kalde hende en del af min selvvalgte familie. Hun har stået ved min side, både når livet har været smukt og opløftende, og samtidig har hun stået der, når jeg har tudet for 117. gang over et knust hjerte. Hun har grint med mig, hun har støttet mig og sparket mig kærligt bagi, når det er nødvendigt. Hun er ikke bleg for at sige sin mening. Den er direkte, ærligt og uden filter, men altid med hjertet på rette sted. Hun kan være en strid tante, bevares, men hun er også en af de mest loyale, omsorgsfulde og hjælpsomme mennesker, jeg kender. Hun er damen med elegant stil og spektakulære kostymer, som hun ovenikøbet selv syr. Hun er en kollega, som man altid kan regne med, både når lynlåsen driller, når sveden skal dabbes væk med en powderpuff, backstage. Hun er der altid med en sikkerhedsnål, og hun har altid et skævt smil. Og Jezebel May Daniels, det er jo sådan, vi kollegaer kender dig. Nå, ja. Se, hvad Jezebel ikke ved, det er faktisk, at jeg har forberedt det her. Fordi Jezebel tror, det er en tale om Marie. Men Marie har ikke noget at fejre i år. Så vi går lige tilbage. Og jeg ved, du havde det ananas i egen juice. Du hader mig allerede, jeg kan fornemme det. Jeg glemmer aldrig på min fødselsdag, den 19. juni 2021, hvor jeg troppede op i fuld drag. Bevares, jeg havde en flad på ryg på. Det var ikke set godt an. Men der stod en drag queen ved siden af i et ret træt robotkostyme. Hun står endda og kigger og siger til mig, jeg har set dig på Instagram. Bliv ved med, hvad du gør, for du har potentiale. Den sætning, den husker jeg stadig. Og et par måneder senere, der optrådte vi sammen i København, og som man siger, the rest is history. I dag er hun kendt og elsket i hele dragmiljøet. Ikke kun for sit talent, men også for sin generøsitet. Og hvis du spørger en drag queen, så har vi ofte en kjole syet af Jezebel May Daniels. Ja, det kræver noget. Sidste år, der vandt du titlen som årets drag performer ved Rainbow Awards. Og som man siger her i Jylland, du er en vaskeægte præmiekone nu. Jezebel er nemlig født og opvokset her i Dronninglund. Og ja, som den ægte jyde hun er, så går hun ikke af vejen for at tage ansvar, yde sit bedste
at give den hele armen. Både på scenen og bag kulissen. Og lad os nu sige, hvad det er, Jezebel. Det er nemlig dit 10-års jubilæum som drag queen. Tænk sig 10 år. Ja, skab du ikke se sådan ud. Så, kære Jezebel, som en af dine bedste kammerater, som en fantastisk søster du er, skal jeg på vegne af Aalborg Pride og mig selv ønske dig kæmpe tillykke med jubilæet. Så derfor, Jezebel, du får selvfølgelig også en buket blomster, fordi... Ja, giv hende noget kærlighed. 10 år i korset gør ikke noget godt ved ens krop. Så... Er du færdig nu? Ja, nu er jeg færdig. Okay, godt. Tak skal I have. Det vidste jeg ikke, det her, så det er blevet taget lidt på sengen. Ja, jeg er fra en lille by oprindeligt, der hedder Dronninglund. Mine forældre sidder lige hernede. Jeg har trådt mine unge år drøber, i Aalborg. Du skal lige løfte buketten, du drøber. Nå, der er nogen, der tisser. Jeg har trådt mine ungdomsår her i Aalborg, og dengang der var det lidt en anderledes by at være queer og homoseksuel i. Der var dog et lille sted, der hed Pan, som man kunne komme og være sig selv på. Ja. Jeg tog til København, og så 1, 2, 3, så blev jeg drag queen. Det var ikke lige det, jeg selv havde set, men hey, det er den måde, jeg vælger at udtrykke min kunst på. Jeg har været det i 10 år. Jeg er rigtig, rigtig glad for det. Jeg bliver ved 10 år, 20 år endnu, så længe hoften og håret holder til det. Ja, så... men tak skal I have, og tak til Aalborg Pride. Jeg holder meget, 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 meget af at være her og være vært for Aalborg Pride. Tak skal I have. Nå, tilbage til vores cue-cards. Jamen, jeg står her på mit cue-card, og jeg skal sige tusind tak til de tidligere forpersoner for at bære fanen højt i Aalborg. Så giv dem lige en kæmpe hånd. Pride, det er mange ting, og emner såsom HIV og AIDS og andre kønssygdomme skal der tales højt om, så de ikke er tabubelagte. Så her kommer community-ambassadør Alexander Detlefsen fra AIDS-fonden. Hej, super godt at se jer alle sammen. Som sagt fra AIDS-fonden kommer og prøver at skabe lidt awareness og bare komme med nogle gode ord. Men altså, nogle af jer kender os allerede. Måske har set vores røde sløjfer rundt omkring i byerne. Nogle kender måske vores testklinikker, og måske har andre støttet vores arbejde. Men lad mig minde om én ting, hvad vi står for helt kort. Vi er her for at stoppe seksuelt overført sygdomme, og vi er for at beskytte seksuel sundhed. Og det er vores mission, og derfor er i dagen så vigtig. Lad mig sige det lige ud. Sex er en del af livet, og seksuel sundhed er en del af menneskers sundhed. I Danmark er vi heldige. Vi har værktøjerne til at passe på os selv, vi har medicin, og vi har viden. Men værktøjer virker kun, hvis vi bruger dem, og det skal føles trygt at tale om. Hos Checkpoint, som er en del af AIDS-fonden, der er vores mål, at man skal have tryg sex. Hos Checkpoint kan man komme forbi og blive testet. Det er ren walk-in. Der er ikke nogen løftet pegefinger, man kommer til at spørge, virker det for dig, og har du den sex, du godt vil have? Nogle skal måske på PrEP, nogle bruger barrierebeskyttelse som kondom, og andre bruger PAP. Der finder man det, der virker for jer. Måske er I gået forbi vores testklinikker allerede. Der er nogen, der ligger i København, Aarhus, Odense og Aalborg. I Aalborg har vi på Jernbaneallé 14, lige ved Aalborg Teater. Der kan man komme og blive testet helt gratis, uden at bestille tid. Men hvad er PrEP og hvad er PEP? Jamen PrEP, det er noget forebyggende medicin, man kan tage for at beskytte sig selv mod HIV. Det beskytter 99%, og så ingen risikoen. Og PEP, det er noget nødprævention, man kan tage, hvis man er i tvivl, om man desværre er blevet smittet med HIV. Så kan man tage det inden for 72 timer. Så derfor er budskabet i dag. Kend din status, bliv testet, og bliv testet regelmæssigt. Bryd tavsheden, tal om sex og test, om beskyttelse eller hvad det er, du nu vælger. Når vi taler åben, bryder vi stigmatisering, og det redder liv. Men hvad sker der så ude i verden? Der sker en masse ting globalt, og der sker der også nogle rent lokalt. Og i Danmark, der er man begyndt at indføre obligatorisk seksualundervisning i Danmark, hvor man snakker om seksualitet og identitet.
Der er selv en af dem, der er ude og undervise på folkeskolerne og snakke omkring, hvordan man har sikker sex. Men der sker også en masse ting globalt. USA har desværre stoppet deres støtte til PEPFAR, som er en afrikansk organisation, hvor de hjælper afrikanere med at være beskyttet mod HIV, som både er det her PrEP eller PEP. Udover det så fjerner USA desværre også en masse rettigheder. Og det er nogle rettigheder, der er blevet vundet og bliver taget fra folk. Love gør det sværere for transpersoner at få adgang til sundhed. Dragshows forbydes. Og snak om LGBT+ personer fjernes fra skoler og offentlige rum. Det minder os om én ting. LGBTQ+ rettigheder og sundhed er ikke givet en gang for alle. De skal forsvares igen og igen. Lad os være helt tydelige. LGBTQ+ rettigheder er menneskerettigheder. Og er ikke givet en gang for alle. De skal forsvares. Der har allerede nu været, hvor i Ungarn prøvede selve staten at bandlyse Pride, og det gjorde, at der kom det største Pride-optog i Budapest nogensinde, med 100-200.000 mennesker nogensinde. Det er jo mega fedt. Det er mega nice. Pride er ikke kun en fest, det er en protest, et krav og et løfte. Og når vi står her i Aalborg, sender vi et budskab til verden. Vi er her, og vi hører til. Så en opfordring til handling. Så hvad kan vi gøre her nu i vores hverdag? Bliv testet. Find den forebyggelse, der virker for dig. Det er dit valg, og du er velkommen hos os, uanset hvad du vælger. Oplys dig selv, oplys andre. Støt LGBTQ+ organisationer. Sig fra, når du ser diskrimination. Og vigtigst af alt, elsk modigt, lev autentisk, og undskyld aldrig for hvem du er. Tak for i dag. Kæmpe hånd til Laetitia Ardor! Og tusind tak for det fantastiske, skøre og sjove performance. Ja, og med så meget skørt og sjov performance, så føler jeg mig fuldstændig legesyg. Nå, men så synes jeg da, at du skal gå i en legetøjsbutik, altså. Nej, ikke på den måde, Jezebel. Nå. Jeg synes, vi skal lave en publikumsleg. Det synes jeg er en god idé, men hvilken leg skal vi lege? Jeg tænker, vi gentager sidste års succes. Vi husker jo alle... vi laver den store lip-sync battle. Så er det, vi skal bruge 4 friske frivillige. Okay. Jezebel, hvis du vælger 2, så vælger jeg 2. Det synes jeg er en god idé. Nå, okay. Lad os se herover. Jeg vil jo gerne vinde, fordi vi har jo også lidt intern konkurrence. Hvem er god til Lady Gaga her? Nå, men jeg kan allerede se, jeg har en favorit hernede. Gå rundt om der. Du skønne menneske med det blå hår, kom du herop. Man går lige over til tryghedsvagten herover, og så bliver man gelejtet herover. Så har jeg allerede fundet en. Jeg skal have The Silver Cowboy. Han er på mit team. Ja, selvfølgelig skal du det. Kom lige op bag scenen, så kommer du op på scenen og laver lip-sync. Det er den anden vej, skat. Den anden vej. Hvor fuld er du? Det er så herover, ja. Okay, super. Godt. Så skal vi have fundet en mere her på mit hold. Skat, du står allerede der med det flot glimmer på under øjet. Kom du også op på scenen. Sådan. Så er det din tur. Du skal have fundet en mere. Jeg har fundet 2. Har du fundet 2? Ja, kan du ikke tælle? Det gik da hurtigt. Det sjove er folk, der tror, at drag queen til at tælle. Det kan vi ikke. Hvis kom vi kunne tælle. Kom I herind, kære venner. Ja, nu kom bare ind. Kom. Den joke tager vi senere. Ja, det er dejligt. Vær så god. Velkommen. Hej, velkommen til. Hvis I stiller jer på en række foran DJ-pulten her. Hej. Hvis I stiller jer på en række foran DJ-pulten. Hvor er det fantastisk. Nå, Jezebel, så går jeg i gang med at spørge, hvad de hedder. Rolig, vi skal lige have ham her med sidste. Kom du med mig. Yes, you got the sass, honey. Yes. Skal jeg lige spørge, skal jeg lave interview? Jeg interviewer mine, så kan du interviewe dine. Så interviewer jeg mine. Vi starter her. Og Mr. Lovely Silver Cowboy, hvad er dit navn? Først og fremmest, darling. You're beautiful. I know. Tak. Hvad er dit navn, skat? Altså, folk kalder mig Zaddy, men du kan kalde mig Alex. Jeg tror lige, jeg skal have et telefonnummer lige om lidt.
Nej, nu bliver hun helt ustyrlig igen, altså. Jeg sagde, jeg var legesyg. Nå. Skal du ikke interviewe nogen, Jezebel? Ja, jeg starter med dig herovre. Hej min skat, hvad hedder du? Jo, altså egentlig så hedder jeg Jonas, og det skulle jeg også have gjort i dag, fordi jeg er på ferie. Men jeg hedder til daglig Victoria Agina. Ja. Victoria Agina. Velkommen til scenen, min skat. Ja, Gud, jeg har også en mere. Ups, jeg skal lige have kjolen med sig. Hej. Og hvad er dit navn? Mit navn er Philip. Philip? Jeg kan se, du har nogle venner iblandt. Ja. Ja, okay. Så hun vil heller ikke vedkende sig sine venner, ligesom vi heller ikke vil. Nej. Så du har en Og sidste. så rosinen i pølseenden her, min skat. Hvad hedder du? Jeg hedder Victor. Hej. Hej, Victor. Hej. Ja, det må du gerne, Victor. Jeg laver også drag under Samantha Sunrise. Men hun blev derhjemme i dag, så hej. Sådan. Det er dejligt med nogle kendere på scenen her. Jamen altså, jeg synes jo bare, at vi skal være gode til at sige, du er nummer 1. Du er nummer 2. Du er nummer 3. Og du er nummer 4. Så, Claire har været ude og finde sine gamle taglige parykker ude bagved. Det var dengang, jeg havde et arbejde. Ja. Og det er simpelthen sådan, jeg synes nu, at i og med, at den dejlige, skønne drag herovre allerede har sin paryk på, så synes jeg, hun skal beholde den, for den er jo så flot. Så I får nogle dejlige parykker her. Det var 2 for ens pris. Og prøv at høre, du er på mit hold, så du er en blond pige. Værsgo. Sådan. Se, det er sådan, at Jezebel og jeg, vi har... undskyld, nu kommer der hår i elektronikken. Sådan der. Det bliver sådan, at hvert nummer, det spiller cirka halvandet. Kan du ikke få den på? Kan jeg få noget ro på scenen? Tak skal I have. Se, jeg forklarer lige hurtigt reglerne, når vi lige er klar. Wake gone wrong. Ja, men vi har lige noget paryk. Vi har lige noget parykproblemer herovre. Nå, men så er det lidt ligesom mig. Ja, ellers så må vi altså tage den anden. Ja. Men uanset hvad, jeg forklarer... Nej, den er på, det er Isabel. Den er Nå, på. for pokker. Sådan. Se, reglerne det er, vi har udvalgt 4 numre. Vi har været i den store drag-skattekiste, og den 4 af de gode gamle numre. Yes. Så der bliver spillet halvandet minut af hvert. Ja. Og der er en lille kort pause imellem. Der kan man huge og heje. Og så finder Jezebel og jeg simpelthen en vinder. Og bliver Aalborgs nye drag superstar. Jamen, jeg synes da bare, at det skal være sådan, jeg 3, I rykker lige herover til mig. Så starter Mr. Silver Caddy. Når man så har været over ude og performe, så går man over til Claire, som står over i den anden side. Jeg synes, vi skal sætte det hele i gang ved at sige, ladies and gentlemen, welcome to the stage. Så skulle du også sige noget. RuPaul, du Welcome to the lip sync of your life. May the best woman win. Skal I komme herover og stå herovre ved siden Over i midten. Hvad? Hvad? Vi skal jo finde en vinder nu. Nå, ja, for fanden. Du skal jo stå derovre. De skal stå imellem derovre. os, din idiot. Undskyld. Hvis I stiller jer imellem de 2 smukke drag queens på scenen. Så kom her og stil jer dejlige mennesker. Giv dem lige en kæmpe hånd. Ja, giv dem lige en kæmpe hånd. Ja, søster, de andre skal også kunne ses. Sådan der. Jamen, jeg synes bare, nu skal vi jo afgøre, hvem der har vundet. Og så siger vi først deltager nummer 1, deltager nummer 2, deltager nummer 3, deltager nummer 4. Så når vi siger deltager nummer 1, og hvis I synes deltager nummer 1 skal vinde, så råber I rigtig højt, og sådan foregår det ned til nummer 4 her. Så jeg tænker bare, vi siger, er det deltager nummer 1, der skal vinde? Er det deltager nummer 2, der skal vinde? Er det deltager nummer 3, der skal vinde?
Eller er det deltager nummer 4, der skal vinde? Jeg tror, vi har fundet en vinder. Men det skal lige siges, at man altid er vinder. Det er fandme en vinder-ting at komme herop på scenen og stå her foran så mange mennesker. Jeg kunne ikke sige det. Giv dem lige en ekstra hånd. Se, vi har også en lille ting til jer. Så må jeg bede om mine gaver? Hvor er Pernille? Nej, hun er ude bag. Nå. Hun er på toilet. Hej, jeg vil godt have mine gaver. Jeg kommer nu. Det er så hårdt arbejde at være vært, for jeg går på. Altså, hvad pokker er det, du laver? Jeg ved ikke, der er noget i mit skørt. Godt. Lige inden vi gør det, så synes jeg, at vi skal have en trommevivl fra publikum, og så afgør vi, hvem der er vinderen. Er I med på den? 3, 2, 1. Og vinderen er deltager nummer 4. Vi har sådan en dejlig præmie til dig. Det er en dejlig kop og et lille flag og nogle andre søde, sjove ting. Til jer andre dejlige, skønne deltagere, tak fordi I gad at være med på vores lidt skøre leg. Og I får selvfølgelig også en Aalborg Pride Cup. Ja. Giv vores kære frivillige en kæmpe hånd, mens de går af scenen. Ja, nu må du hellere sørge for, at du får dine parykker med hjem, ikke? Den ligner for eksempel sådan en død hund, der ligger her, ikke? Sådan der. Nå, så kom Sierra ind igen. Det er godt nok en korthoved, Sierra. Jeg skal også lige være med her. Sådan. Tak til vinderen af Lip Sync Battle konkurrencen. Men nu synes jeg, at vi skal hoppe videre i vores fantastiske drag show. Er I med på det? Så giv igen en kæmpe hånd til. Her, min skat, du skal lige have din vifte. Sådan der. Er du forpustet? Hvad siger du? Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Nå, Letitia vil gerne sige noget, fordi der sker jo noget i september, som du er en del af. Nå, jeg siger det for hende. Hun har tabt mailet åbenbart. På Studenterhuset den 20. september klokken 8 er der Aalborg Drag Extravaganza. Ej, var du god til lip-sync? Mange tak. Hvad så, Aalborg? Oh my god, hvor er I et vanvittigt publikum. Det er første gang, jeg optræder på den her scene her. Og jeg har fucking glædet mig. Jeg har været i Aalborg et par gange før, men det her... Oh my god, darlings. Out in the sun, the good weather, I just fucking love it. Yeah! En anden ting, jeg elsker, en anden ting, jeg fucking glæder mig til, som Jezebel sagde, lørdag den 20. september i Studenterhuset kommer jeg og Annie Rection op og laver vores show Drag Extravaganza. Ja, er der nogen af jer, der har været til det før? Ja, der er et par stykker. Er det et godt show? Ja? Alright, then to all of y'all, buy them tickets. Kom og support drag. En af de ting, vi elsker at gøre i Drag Extravaganza, det er at booke performer, som har relationer til de byer, vi er i. Skønne Jezebel har også været med før. Og hvad betyder det for en queen at blive booket til en by, man har relation til? Det betyder alt, og man kan få lov til at give tilbage noget af det, man selv står med. Og ligesom at vise folk, at drag er til for alle. Og når jeg kan gøre det, så kan folk også gøre det. Også her i Aalborg. Ja, tak! Så kom og book, eller kom og støt de performer, der er, fordi nogle af dem vender altså hjem til deres hjembyer igen, og det betyder så meget for dem. Når showet her er slut, så kommer jeg ud til alle jer, der er velkommen til at komme og tage billeder med jer. Men jeg kommer også og deler nogle små flyers ud med det underskønne cast. Så kom hen, få en flyer og kig, om I kan den dato. Og så ses vi den 20. september. Aalborg, I er for nice! Tak til Letitia Dår! Puh, nu synes jeg, det bliver varmt igen, og nu var Claire ligger ude og sover ude bagved. Skal vi så ikke lige skåle alle sammen?
Skål! Så synes jeg da bare, vi skal hoppe videre. Vi kommer lige med en lille praktisk information i tilfælde af, at man har brug for hjælp, eller man er kommet til skade. Så er samaritterne lokaliseret ved infoteltet. Så hvis man føler, at man ikke har fået nok væske, eller man lige har, så sørg lige for at gå i baren, få noget væske, men også lige blive tjekket ud hos samaritterne. Godt så. Den var Her modtaget. til Pride fejrer vi jo kun dem, der slår hælene sammen på scenen, men også dem, der løfter med bevægelse og med deres kreative mod. Derfor så tager vi et lille øjeblik til at hylde en person, som i år har sat sin helt eget præg på festen i dag. Vi taler selvfølgelig om plakatvinderen, der har vundet Aalborgs Pride 2025-plakat. Og lad os give en kæmpe hånd til Cecilie Kitty Bisgaard. Cecilie får overrakt et print af plakaten, og får et kæmpe tak for Aalborg Pride for at have indgivet så flot en plakat. Jeg håber, I har set den. Den har været på Facebook alle steder. Og hvis ikke, så gå ud og køb den! Køb den! Køb den! Gud, er det rigtigt, man kan købe den? Man kan købe og den. med ramme. Også det. Se, Aalborg, vi er jo slet ikke mere færdige med at feste. Er vi det? Vi prøver lige igen. Jeg kunne ikke rigtig høre jer. Jezebel, hun har høreapparatet glemt at tage det i. Vi prøver lige igen. Aalborg, er vi færdige med at feste? Det tænkte jeg nok. Vi har nemlig endnu en fantastisk artist til jer i dag. Hun har ikke bare været nomineret til en af Garfas-priser. Nej. Hun har været nomineret til 2 årets nye danske navn og årets danske popudgivelse. Det er ingen ringer end Jessica, og hun kommer her.